sociale færdigheder, jeg lærer fra cirkus, dem, altså jeg synes, det gavner hele, alt, vil jeg sige. Alt, hvad du kommer ud fra, problemstillinger og hvad du ligesom... Alle forhindringer i dit liv, det synes jeg bliver nemmere af, at jeg har lavet cirkus. Cirkus er et redskab, men når vi snakker gæstecirkus, så handler det egentlig endnu mere om at få en succesoplevelse og lære at arbejde sammen og lære at respektere hinandens grænser, men også på samme tid skubbe hinandens grænser. Lige med cirkus, det rammer en stor mængde af mennesker, fordi der er mange kategorier inden for cirkus. At man udvikler sig igennem de succesoplevelser, man får med andre børn og med voksne mennesker, og at vi egentlig alle sammen er ens i sidste ende. Jeg tror for rigtig mange af de unge, jeg møder hernede, og børn, jeg møder hernede, og også derhjemme i Cirkus Tværs, så det jeg ser, de lærer allermest efter de har været i Cirkus Tværs, det er egentlig bare, hvordan begærter man sig i samfundet. De steder, vi skal optræde, det har hovedsageligt været på flygtningelejre og skoler, sådan, der er støttet af de Forenede Nationer. Og det er jo helt klart, det kan man godt se på, hvordan forholdene er hernede, og hvordan børnene er det. Det er flygtningelejre, der er helt tilbage fra 2. verdenskrig, hvor der startede med at være et telt med deres forældre, der har flyttet hertil. Og så nu der er det så blevet til en hel by-agtig med en skole. Flygtningelejren, altså i Nablus, det var meget svært for mig, og jeg tror især for mig, fordi jeg er palæstinenser. Og de børn, jeg har set, det er ikke de børn, jeg ser i Brabrand for eksempel. Altså jeg håber, det giver i hvert fald, at de får også øjnene op for, hvordan ser verden ud uden for Danmark. De får især også øjnene op for, hvordan de selv reagerer på nye indtryk, nye kulturer og på et helt andet publikum, end de er vant til i en helt anden sammenhæng. Jeg kan ikke forestille os, hvordan det egentlig er, når man er hernede, og det er bare helt klart en øjenåbner, og også til videre arbejde med de børn, der er i Cirkus Tværs. Så man ligesom ved, hvad er det egentlig for nogle forældre, hvad er det de forældre, de har været ude for på deres flygtningelejre, på deres tur til Europa. En cirkus er en del af mit liv. Cirkus, det har været både det dårlige, men også det gode. Jeg har oplevet alt det, man ikke oplever hjemme hos sin familie. Jeg kan ikke fortælle dybere, men hvis jeg ikke var i cirkus, så har jeg været kriminel. Og det kan jeg være ærlig og indrømme, fordi jeg er i en dårlig miljø. Det er en af de gode ting, som jeg har fået ud af cirkus. Nu er vi 6 unge mennesker afsted her i Palæstina. De får på en eller anden måde 6 forskellige oplevelser, hvad det er, af hvad det er, de møder. Det de i hvert fald oplever, det er, at selvom der er måske fattigdom, eller der er nogen, der har et barsk liv, så møder de jo bare mennesker. I hverdagen hjemme i Gellerup, der vil de i hvert fald, når nu vi er i Palæstina, kunne snakke mere om, hvordan der er i Palæstina, men også komme hjem med en anden selvtillid i forhold til, når de går ind og underviser børnene. Det er måske de her unge mennesker, der står og sætter numre sammen til vores næste projekt her til vinter. Så har de virkelig lige en tak mere erfaring i, hvordan er det i virkeligheden at stå foran et publikum. Det har givet mig rigtig meget, både i forhold til
den glæde, det giver, men også i forhold til selvreflektion over, hvad er det, man selv... Altså, hvilke fejl er det, man selv laver, for det er jo tit de samme fejl. Jeg har lavet 5 eller 10 år siden, du ved, som de folk, jeg lærer nu, det er de samme fejl, de laver, ikke? Så det giver en rigtig god, både sådan teknisk indgang til det, og så bliver man jo bevidst om, hvilke specifikke ting er det, der er svært ved det her, og hvad det, man skal fokusere på. شكرا زقفة كبيرة لسيد أشبال شكرا. Jeg er blevet hængende, fordi det er det fedeste projekt. Der er så mange forskellige mennesker at møde, og så mange forskellige ting at gøre, så mange forskellige ting at lave. Man får meget nemmere ved at bare kunne snakke med fremmede mennesker. Også selvom du ikke kan forstå dem, så kan du kommunikere med dem på altså, måske noget kropssprog eller et par ord, hvis de lige kan lidt. Altså, det føles rigtig godt, når man kan se, at det, man laver, ligesom, som giver en effekt. Så det har givet et andet perspektiv på de ryg, som børn ligesom tager. Man lærer en masse sociale færdigheder af at lave cirkus, vil jeg sige. Lidt ligesom jeg har været på højskole, og der får man også et helt specielt sammenhold. Og det føler jeg helt klart, det er noget af det samme, man får i cirkus. Jeg vil sige, at der er 3 forskellige læringsmetoder. Den ene det er, at du skal have en forklaring på det. Den anden det er, at du skal se det, og den sidste det er, at du skal gøre det. Det er selvfølgelig svært at give en forklaring, hvis du ikke kan snakke det samme sprog. Tit så er det ikke så besværligt, hvad det er, men det kan bare godt være svært for hjernen at få det lavet om til kroppen, vil jeg sige. Workshop-delen hernede, hvor de er ude og skal forklare nogle børn, de ikke kan tale med, så skal de i gang med at bruge deres krop og vise, hvad er det, vi gerne vil opnå med det her. Og hvis de fanger børnene, og børnene synes, det er sjovt, så har de lige pludselig, så får de også noget tilbage fra børnene. Det er jo rigtig svært, når man ikke kan det samme sprog, men det er også rigtig fedt at få lov til at fortolke sig med kropssprog. Altså, det er en kæmpe oplevelse at komme ned. Men det er i hvert fald gavn mig til at hjælpe mig med at formidle cirkus videre i mit liv og min karriere. Strong enough. Monkeys is the strong ones. Everybody has to touch the monkey. Everybody touch the monkey. Man giver dem den opmærksomhed, og man bruger sin tid, og de kan mærke, at man er glad for, at de prøver, og man er glad for, at de gør noget. Og bare se det smil i deres ansigt, altså de lyser helt op, fordi det er noget nyt. Det er noget, de ikke har prøvet før. De prøver at bruge kroppen, de skal tænke over, hvad skal jeg nu gøre? Og det giver dem et eller andet. Det giver dem et eller andet, som jeg kan ikke rigtig forklare, hvad det er. Det giver noget specielt til børnene. Having all these internationals being here from so many different backgrounds again, and for me it's so important that we are not just here Europeans coming to Palestine. I really think it's so much more beautiful that we have all the continents almost here together. Det fede ved cirkus, det er jo bare, det er bevægelsen, og det er ligesom de forskellige tricks, og det der med at optræde over for andre mennesker, og så får lov til at formidle det for nogle andre mennesker, og du gør nogle andre mennesker glade. Når jeg rejser med cirkus, så
det, der nok sker mest, det er nok sammenholdet med turene. Det er, at man skal ligesom bygge et show op sammen. Simpelthen, altså, nu er vi jo så fra en hel masse cirkusser og forskellige ting, og cirkusakrobatik er en ting, hvor man er rigtig, rigtig tæt på hinanden. Altså, man arbejder virkelig tæt sammen, og hvis du skal for eksempel lave et show, som vi har lavet nu her, og vi har været rundt og optræde med, så er man 6 mennesker sammen, som der skal lave måske 5 forskellige numre. Og der, når man så skal lave showet, så bliver man bare nødt til at vente på hinanden, og du ved, det nytter ikke noget, at man brokker sig over hinandens tempo og hvor hurtigt det går og sådan noget. Man bliver nødt til at bare holde tonen god og arbejde sammen og finde ud af, hvordan det skal få det til at lade sig gøre, så vi får det på den bedst mulige måde. Jeg får mere selvtillid. Mere, okay, jeg skal nok lære det på en anden tidspunkt. Jeg synes bare, at i den periode, vi har været her, der har jeg fået meget ud af at arbejde med de artister, som er i cirkusverdenen. Jeg har lært mange ting med dem, men også lært mange ting af dem. Og det kommer jeg også til at få meget ud af, når jeg kommer tilbage til Aarhus. Cirkus handler meget om at kunne tage ud med noget og møde andre mennesker. For dem bliver cirkus et sprog lige pludselig, som de kan kommunikere med publikum med. Både dem med store kompetencer og dem med små kompetencer, hvis man kigger på skolelivet, finder lige pludselig ud af, at de har kæmpe kompetencer sammen og kan gå derfra ud i samfundet og fortælle om de andre på en måde. Så derfor har vi også lidt kaldt det ghetto-cirkus i projektet i sin tid, som jo handler om at fastholde de unge mennesker. For det første at gøre det interessant for de unge mennesker at være i cirkus, men også at give dem en værdi af at være der. At de bliver diplomater for den næste integration, der foregår i næste led.